Det her indslag er sponsoreret af Dansk. Stresskvisten herinde, kamp mod Brøndby på søndag. Og vi har Pascal med her. Pascal, det er din stresskvist. Ja. Og du er kendt for at være meget rolig mand. Kan du overhovedet blive stresset? I nogle situationer, men jeg viser det ikke. Okay, der er meget selvtillid her på inden stresskvisten. Så hvad tror du, der kommer til at gå? Jeg skal op og nærme mig Hebo, så er jeg tilfreds. Okay. Ja, ja. Jamen Pascal, så lad os da komme i gang. 3, 2, 1. Brøndby er netop blevet slået ud af Euroleague-valen af et græskhold. Hvilket? Pas. Forkert. Hvor mange mål har Bruninho scoret i sæsonen indtil videre? 5. Rigtigt. Hvad blev den seneste kamp mod Biff i Farum Park? 3-1. Forkert. Hvad hedder Biffs nye første målmand? Frederik Rønnow. Rigtigt. Hvad sluttede Brøndby i sidste sæson? 4. Forkert. Hvilket nummer har Stanislav Lobotka fået? Pas. Forkert. Hvilken spidsspiller fik rødt kort i seneste møde i Farum Park? Der er Dumit. Rigtigt. Hvilken FCN-spiller scorede senest mod Brøndby? Hvad for noget? Hvilken FCN-spiller scorede senest mod Brøndby? Uffe Bæk. Forkert. Hvem er ældste mand i BIF-truppen? Martin Albrechtsen. Rigtigt. Hvem scorede ud over Kasper Rensen i seneste hjemmekamp mod Brøndby? Joshua John. Rigtigt. Brøndby er netop blevet slået af Euroleague-kvalen græskold. Hvilket? Nå, Pascal, vi har fået talt sammen, og det blev til 8 point. Lige under Hebo, og lige ved siden af Markus. Du har meget selvtillid inden det her, men hvordan har du med det? Jo, jeg er tilfreds. Jeg kommer op i toppen, så jeg er tilfreds. Okay, godt at høre. Så lad os få sat den på. Ej, det er flot sat. Skal lige have forskåret. Ude siden af. Flot håndskrift. Flot. Tillykke med en DS-anpas. Mange tak.